Velkommen til Cheeseman. I dag har vi, mig og Sarah, tænkt os at spise en såkaldt habanero. Dagens udfordring er, at vi skal spise den her. Vi skal holde den efter den er puttet ind i munden i over 2,5 minutter. Vi skal også tykke og sluge. Inden vi må indtage læske, skyer eller bananer. Nu vil vi lige starte med at slå C-sagspapir om, hvem der skal have den helt røde, og den der skal have den lidt mørkere, som muligvis er stærkere. C-sagspapir nu! C-sagspapir nu! C-sagspapir nu! Kan være det. Okay, super. Og Sarah, hun er klar på det. Vi sætter lidt tid her. Vi tager lidt også lige op i den her grønne ting ud. Ja, vi gør det nu. Og jeg er klar på at dø. Jeg er overhovedet ikke klar på det. Okay, Gud var der sådan noget i. 1, 2, 3. Næste gang. Meget saftigt. Ja. Lidt spicy. Ja. Og sjovt, fordi jeg havde spist en gang dansk chili. Det var meget stærkere. Det er så ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Har du det hårdt? Nej. Og vi hverken gjorde det her. Det står lidt meget. Det bliver varmt nu. Hvad er det igen? 1 minut. Jeg har det virkelig. Jeg har det godt, synes jeg. Man. Det er virkelig stærkt det her. Hun kan arbejde. Jeg synes bare ikke, det er så slemt. Ej, det er ikke så slemt igen. Det er okay. Var det ikke noget med, at du tabte i vedmålen? Det var meget tabt på mig. Det er tid til, at vi lige netop var omkring det. Du bare lidt med, hvis der. 10 minutter, 10 sekunder igen. Klar. Nu synes jeg, vi skal drikke den. 1. Nu. Det er dejligt, at jeg smækker hjemme sådan noget dårligt. Hvad med? Skal vi åbne den her? I så det. Vi kunne købe lige. Hvorfor kan vi skyer? Vi kan godt bruge noget mere mælk, hvis der er. Mere mælk. Måske bare lige noget. Synes jeg prøver at blive nu. Så jeg har hørt, der er smerte i 3 timer, og der er nu gået 4 minutter. Jeg elsker dig lige, Pia. Jeg synes, du var helt... Ej, du er min yndlingshelt lige nu. Nu igen. Jeg vil ikke noget kommentar lige nu. Helt nede i min hals. Jeg kan kun have mælk i min mund lige nu. Jeg tror det virkelig. Nu kan jeg få kuldegys med. Okay, jeg begynder virkelig at få det mega dårligt nu. Altså, jeg er helt ubeskriveligt. Ja. Hvor meget vildt der er i min mund lige nu. Er der nogen, der har lyst til at hente noget med? Jeg tror, jeg vågner op med Marie i nat. Skal vi prøve noget banan måske? Det er det sjoveste og dummeste, jeg har hørt. Jeg er ikke sikker på, om det virker. Kan vi ikke begynde at fortælle jokes eller sådan noget? Jeg glemmer smerten. Altså, jeg forstår simpelthen ikke, hvordan at folk har lyst til at gøre det her frivilligt. Jeg har fået en ekstra stor kærlighed til mælk nu. Jeg tror faktisk, at de her glas mælk, det er de bedste glas mælk, jeg nogensinde har drukket i mit liv. Jeg tror ikke, vi har drukket sådan en liter bare på 5 minutter. Wow. Jeg kan godt drikke lidt mere. Ej, det kan jeg faktisk ikke.
Og selvfølgelig vil vi gerne tage noget udfordring videre. Det er udfordring, der sender vi videre til. Hvis du var sjov med Martin Nielsen måske. Eller Martin Vandenlode. Josef. Godt skal til noget med Lukas Ambrosius. Det kunne være rigtig sjovt at udfordre dig. Ja. Men spørgsmålet bare, hvordan du gør det. Vi har fundet første dreng. Skal vi have en pige? Hvor var jeg udfordrer Ditte? Ditte? Nej, det tror jeg altså ikke, hun gør. Ditte kunne ikke finde på det. Natalia måske. Natalia kunne Sydamerika. Så har vi et Sydamerika. Det går så ret sjovt. Natalia Rasmus. Skal vi sige det? Så Rasmus Brun og Natalia Kjernes. Vi udfordrer jer. Vi challenger jer til at spise en ghost chili. Det bestilles på nettet for en 20'er, og så kan I splice den for cirka 25 kroner under fragt. Challenge. Så hvis folk klarer det rimelig godt. Altså lige nu kan jeg ikke finde ud af, om jeg fortrød, at vi ikke tog en, der var stærkere. Fordi så slemt er det virkelig ikke. Altså jeg ved ikke, brænder det i din mund her? Det brænder faktisk ikke i min mund mere. Men jeg kan godt mærke det med for at opsummere dagens chilismagning, så vil vi sige, at de første 4-5 minutter var klart de værste. Nej, det tror jeg faktisk ikke for mig. Jeg vil sige, det første kvarter, der var det aller værst. Det var som om, at du ved, at det startede, hvor det var sådan, og så blev det bare værre, og så toppede den. Jeg synes faktisk, det var, da chilien kom ind, og så, og så var det de første 5 minutter, og så kunne man stille og roligt fjerne det med lidt minimalt. Altså jeg kan godt sige, i starten lige da vi var ved at løbe tør for mælk, så kunne jeg ikke se, hvordan vi skulle klare det. Jeg var ved at løbe ud efter mælk. Jeg ved faktisk ikke, om din i virkeligheden var stærkere end min. Det virker som, du havde det værre, end jeg havde det. Ja, de var nok stærkere end min. Men shout-out til Alterna og til vores hold, som i morgen bliver splittet. Vores værelser. Vores værelser, altså vores hold bliver også spillet, men ikke helt. Men ja, shout-out til jer. Tak for en fantastisk rejse og en masse fantastiske oplevelser. Og jeg vil gerne slutte af med at sige, Gud bevare Alterna. Ja, jeg kan godt blive sådan. Nå, hvad er jeg der?